Her vil vi forklare hjemmeopgave 6. Ja. Vi har startet med at skrive restart, og så også skrevet with plots, for at det hele fungerer senere hen. Vi har kortudsnittet her, og billedet viser en cykelsti, der er anlagt mellem to gravhøje. I figur 1 viser midterlinjen af stien, indlagt i et randviklet koordinatsystem. Midtpunkterne af gravhøjene er på figur 1 indtegnet som helholdsvis. Punkt D 15,15 og punkt E 25,70. Kurven mellem punkt A og punkt B er en del af parablen med regneforskriften. F og x er lig med minus 0,05x i anden plus 60. Her har vi så defineret f og x. Mellem punkt B og C følger stigende retlinje L. Linjen L tegner grafen fra f i punkt B 20,40. Alle mål er i meter. Her har vi så defineret punkt E, som er 25,70. Her har vi så defineret punkt B 20,70, og her har vi så defineret D1 15,15. Hvorfor det hedder D1? Fordi Maple lavede en fejl, hvor den ikke kunne defineres som D. Så plotter vi det så sammen, hvor vi først skriver P1, point plot, E, D, D1, og så laver vi det så en symbol size 20. Derefter plotter vi så f og x, plotter x og y. Så displayer vi det ned til det her, hvor vi har 3 punkter og 2 linjer. Vi er blevet nødt til, det har vi forklaret. A. Bestemte beregning afstanden mellem punkt D og punkt A. Her skal vi bruge afstandsformen for to koordinater. Så bruger vi afstandsformen, som er kvadratroden af x1 minus x2 minus x1 i anden plus y2 minus y1 i anden. Så får vi så afstanden, så valgte vi, og så har vi så afstanden mellem D1 og E, som er 55,9 meter cirka. I B'eren skal vi vise, at linjen L kan udtrykkes ved ligningen y er lig med minus 2x plus 80. Den blå linje er linjen L, og den røde linje er funktionen f af x, vi havde fra før. Det skal lige siges, at det blå stykke her kunne vi ikke fjerne i Maple, men den blå linje starter faktisk først hernede og går så videre ned. Okay, så vi starter med at definere y til x, som ligningen den er, altså minus 2x plus 80. Vi bruger derefter display for at vise linjerne og de punkter, vi har fået. På billedet her kan vi så se, at linjen L tangerer grafen for f af x i punktet B. Vi har dermed bevist, at linjen L kan udtrykkes ved funktionen y er lige med minus 2x plus 80. Y mener jeg selvfølgelig var linjens ligning og ikke funktionen y. Opgave C kunne vi desværre ikke finde ud af at lave, så derfor har vi ikke svaret på den. Derfor har vi bare valgt at lade den være tom. Det grå areal på figur 2 mellem stien, y-aksen og x-aksen skal tilplantes. Et cirkulært område med radius 10 meter ved gravhøjen i punkt D skal ikke tilplantes. Der skal plantes 2 planter per kvadratmeter. Opgave D. Bestem ved beregning, hvor mange planter der skal bruges. Der skal ikke tages hensyn til bredden af stien. Vi starter med at plotte funktionen i Maple og putter det så ind i integralfunktionen her. Vi får derfor arealet af området her, som så er 1385,4 kvadratmeter. Derefter skal vi så finde ud af, hvor stor cirklen er, som ikke skal tilplantes. Vi starter med at definere R som 10 meter, og vi bruger så den A er lige med pi gange A i anden, for at finde ud af, at arealet er 100 pi. Vi bruger så funktionen eval til procent for at få eval fra det forrige svar, for at finde ud af, at arealet er 314 kvadratmeter. Ved hjælp af den første udregning fandt vi så arealet mellem funktionen x og x-aksen. Derefter har vi fundet arealet af D, eftersom det er det område, der ikke skal tilplantes. Nu subtraherer vi så de to arealer fra hinanden, og så ganger med 2, fordi det er hvor mange planter der skal være per kvadratmeter. Så vi fjerner de to arealer fra hinanden, eller vi subtraherer de to arealer fra hinanden for at finde ud af, at der skal tilplantes 1071 kvadratmeter. Vi ganger så med 2 for at finde ud af, at det er 2142 planter, der skal plantes i området. Opgave 2. Jeg starter med at skrive restart, for at vi ikke kommer til at have nogen effekt fra den tidligere opgave. En kasseform beholder uden låg har de på figur 2 viste dimensioner af A og H. Samtidig skal beholderen kunne rumme 120 liter. Her ser vi figur 2.
med siderne A og A, samt højden H. Del A. Viser overfladearealet store A som funktion af lille a kan findes som store A er lige med 0,48 over lille a plus a i anden. Her vælger jeg at skrive solve, og så sætter jeg formlen for volumen ind, hvorefter jeg beder om at finde H. Det gør jeg, selvfølgelig skriver jeg så min volumen ind for at kunne få et udtryk, som hedder 0,120 over lille a i anden. Så definerer jeg den så som min H, altså højden. Derefter sætter jeg det ind i en funktion, der hedder store A er lille a er lige med 4a gange H plus a i anden. Og så har jeg vist, at overfladearealet som funktion af lille a kan findes som lille a i anden plus 0,480 eller over lille a. B. Bestem a og H, således at overfladearealet bliver mindst muligt. Store A er mærke a af lille a er lige med 4a gange H plus a i anden. Jeg starter med at plotte funktionen ved at sætte den ind og så sige, at jeg højst vil se til a 0-10 og y 0-10. A er selvfølgelig vores x-akse. Så hernede har jeg så defineret min funktion, fordi det fik jeg ikke gjort før, der var jeg plottet den, hvilket selvfølgelig er forkert. Man skal altid definere før, da man plotter. Efter jeg har defineret min funktion, hvad den har for at gøre det lettere, får jeg så Mabel til at solve store A mærke af lille a, hvor jeg sætter det lige med 0, og så beder den om at finde lille a. Så får jeg en masse tal. Det er kun til, eller det er tallet 0,62144 og så videre, vi skal bruge. Så bagefter får jeg Mabel til at finde nogle 2 punkter, som der er lige inden og lige efter vores mindste værdi. Derfor siger jeg, at store A mærke er 0,6, det er altså lige inden, og store A mærke er 0,7, som er lige efter vores punkt. Og det gør simpelthen, at jeg kan bevise, at 0,6214 er vores mindste punkt på funktionen. Så definerer jeg den som A1, for ikke at ødelægge noget, altså ændre definitionen eller sådan noget. Så den hedder A1 lige med 0,6214. Så bagefter sætter jeg den ind i mit udtryk for højden, altså et udtryk, der hedder 120, eller 0,120 over A i anden. Dog bliver jeg så nødt til at skrive A1 i anden, sådan at jeg ved, hvad det er, eller sådan så jeg fortæller Mabel, hvilken definition det er, jeg relaterer til. Og så får jeg højden 0,317. Og nu ved vi så, at sidelængderne skal, altså A skal være 0,6214, og vores højde skal være 0,3107. Og selvfølgelig med en masse små tal videre, som jeg ikke har lyst til at nævne. Og det gør så, at vi nu har fundet volumen, eller fundet sidelængderne og højden af figur 2, og bevist volumen kan være på 120 liter.